Vi skal anmelde en ny dansk film, Hygge og Kasper. Derfor Hygge, onklen over alle. Og hyggetrøjen også. Med hyggetrøje og det hele. Måske lidt tennisagtigt også. Ja, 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 den, er, okay. Den er ikke helt tema korrekt. Hygge, ny dansk film, som er sådan en rigtig ensemblefilm, fordi vi har 7 personer, der skal spise middag sammen. Og så det meste af filmen foregår faktisk om, med, at de 7 personer sidder omkring middagsbordet. Den kører næsten på nær lige starten, så kører den ellers i realtid. Der bliver ikke sprunget som sådan. Man er til den her middag under hele den her film, og så er det de her 7 mennesker, der har relationer til hinanden, familier, der er nogle brødre. Det er lidt på kryds og tværs kærester. Og så udspiller der sig så et lille spil, som den yngste i selskabet foreslår, at de skal gøre. Det er, at jamen, for at lære hinanden at kende, så skal man lægge sin mobiltelefon på bordet, og hver gang den ringer eller der lander en besked, så skal man enten sætte den på medhør, tage telefonen og sætte den på medhør, eller også skal man læse beskeden op. Hvad hvis jeg så din telefon nu, Kasper? Hvad vil det så være den seneste besked? En masse arbejdsting og husk at købe toiletpapir og sådan noget. Kedelige sms'er. Der bliver ikke sat gang i et eller andet. Ej, det er ikke vildt kontroversielt at se på mine sms'er. Det er sgu ikke. Kedelig at spille med. Nå, men det er jo men lige præcis. Men det er konceptet, ikke? Ja, og når du siger koncept, det er jo lige præcis det, det er. Fordi den her film har jo faktisk Guinness rekord i at være den mest remaked film. Det er oprindeligt en italiensk film af Paolo Genovese, der hedder Perfect Strangers. Fra 2016. Ja, og som så simpelthen er blevet genindspillet i alle mulige lande, og det er sådan nogle helt vildt mærkelige lande. 32 forskellige genindspillinger er der nået at blive lavet af denne her film, indtil at vi nu er nået til den danske. Ja, dansk-islandske. Men der findes faktisk også en islandsk version ved siden af, som Dago Akai ikke har lavet. Men han har så lavet den her version. Ja. Og det vigtige, det er jo, når det er en ensemble, så er det jo holdet. Det er skuespilholdet. Og hvis vi lige skal ramse lidt op, hvem det er. Vi har det rige ægtepar ligesom i centrum, som hvis hus det foregår, som bliver spillet af Joachim Fjeldstrup og Sofie Torp. Yes. Så har vi en bror, som bliver spillet af Ture Ersted Rasmussen. Som sidst virkelig var i vælten, da han var med i Fast and the Furious. Ja. Men altså, han har lavet mange andre ting. Og så ser han Sunday, er der også rigtig mange, der kender ham fra. Ikke? Han er kæreste med Nikolaj Jørgensen i filmen. Så har han en bror, tror jeg der. Nej, det er hun er, det er Ture og Sofie, der er søsken. Mm-hmm. Og så er der Joachim Fjeldstrup, er bror til Jesper Groth. Ja. Som har sin kæreste med, som de lader spille Andrea Haig Gadeberg. Som så er den yngste i selskabet, der kommer med ideen til den her selskabsleje. Ja. Men, og så har vi Olivia Juf Leveresi også, som er, som er gift med en bror, som ligger på hospitalet. Brødrenes tredje bror ligger på hospitalet og har været udsat for et trafikuheld, som Jesper Groth så har været vist nok en del af. Men det bliver aldrig rigtig udpenslet i høj grad. Han har skyldfølelse i hvert fald over, at hans storebror ligger på hospitalet. Ja. Så der ligger allerede sådan en masse sådan nogle lidt anspændte relationer her og venter på at bryde ud i en form for lys lue. Så snart er denne her selskabsleg, den kører sporet. Og det gør den jo selvfølgelig ret hurtigt. Ja, men det er ikke sådan noget vildt, altså det er ikke sådan noget vildt drama, der sker sådan noget helt skørt og sådan noget. Nej. Det er meget sådan på det psykologiske samtaleplan, at den her film udspiller sig. Og jeg synes, altså jeg ved ikke, hvordan du havde det. Jeg synes, det var ret fedt at sidde og være med til. Det fungerede overraskende godt. Ja. Altså virkelig, fordi jeg havde også det der, konceptet er så stramt. Du ved jo præcis, hvad det er, du sætter dig ind til. Du ved godt, det kommer til at gå galt. Du ved godt, de kommer til at stå og råbe af hinanden, og at der er nogen, der kommer til at drikke mere, end de skal, og at der kommer hemmeligheder på bordet og sådan noget. Ikke? Du ved det hele. Mm. Du ved selvfølgelig ikke præcis, hvad. Du ved ikke, under hvilke forhold. Du ved ikke, hvem det er, der kommer til at have alliancer, hvem det, og så videre. Og det er der ligger noget underholdning i det. Men det skal selvfølgelig fungere, men dernæst så skal det altså også bare sejles i havn af skuespillerne. Det fungerer bare på dialogplanet og på skuespilplanet, fordi de spiller så godt sammen, og det kører bare, du ved, replikkerne, altså, og de er troværdige. Ja. Altså, man sidder og tænker,
det der selskab, middagsselskab, det har jeg været til. Det eneste, altså. Det eneste, der ikke er troværdigt, det er den måde, de ligesom får accepteret, at de skal lege den her selskabsleje. Det er jo tydeligt, alle synes jo, det her er en røvdårlig idé. Ikke? Men på en eller anden manuskriptagtig måde, så godtager de det, og så gør de det alligevel. Altså. Ja, men det er jo Jespers nye lille kæreste, som foreslår den foreslår for hyggens skyld. Men de sidder jo alle sammen, de ved jo godt, de alle sammen har hemmeligheder. Ikke? Så den der måde, man ligesom skal over den kamel, det er hvad det er. Men så snart man er over den, og de ligesom kommer i gang, så er det fedt at se de her skuespillere blive sluppet løs i hvad der jo egentlig er et lille kammerspil af drama og så videre. Og så er det altså også virkelig sjovt. Altså, ja. De har det ikke særlig sjovt så tit, men det er virkelig sjovt. Altså nogle af de situationer, der bliver opspillet, og to af dem, der prøver at bytte telefoner, fordi så får du min og sådan noget. Ikke? Der er virkelig meget på spil her, som jeg synes er skægt. Ja, præcis. Og super velspillet af alle skuespillerne til sammen. Det er virkelig, altså, selvom det er lidt pinagtigt nogle gange, så er det virkelig godt selskab. Det er det, og så drejer den altså også ind imellem. Den tager sådan nogle, pludselig så gør den noget, som, altså den skifter helt spor lige pludselig. I situationer, hvor man lidt forventer, nå, nu kører det helt om ens bedst denne her vej, eller nå, nu skal vi tage ud, eller et eller andet. Ikke? Så skifter den pludselig retning, og det er altså noget, jeg synes kan holde sådan en film her i live og oplevelsen af den. Så jeg er meget glad for den. Ja. Jeg synes, det var vildt. Altså, Dagur Kai, som jo har lavet film som Voksne Mennesker og Mountain Virgin, dejlig, dejlig film. Han kan det der med de der både interpersonelle relationer, men også ligesom og så det psykologiske portræt, der ligesom kommer ud mellem sidebenene. Og det så fungerer virkelig godt og her. Og så er der altså også noget, som man meget let i sådan nogle film her glemmer, eller i hvert fald overser, det gør jeg tit, og det er billederne og måden, den er fotograferet på. Og denne her film er fantastisk flot fotograferet. Og det er egentlig så, det er jo så simpelt, fordi vi har jo nogle mennesker, der sidder rundt omkring et bord, og det er næsten det. Men den måde, de bliver framet på, og den måde, der bliver klippet osv., det hele spiller. Ja, klippet med meget stor variation. Også det. For jeg sidder nemlig og holder øje, altså så er det samme klip, du ved, den samme indstilling, frame, vi kommer til at se, du ved, så ja. Køn. Og det var det ikke. Der er hele tiden variation i det. Der er ret stor liv i det. Og og næsten alle får, synes jeg, spilleplads. Det er ikke alle figurerne, jeg synes er lige interessante, eller har så meget historie at byde på. Men mange af dem har, og så er det jo i høj grad også i relationerne imellem dem, der det begynder at slå gnister. Så her, Kasper, ja. Stjernemæssigt. Jamen, jeg sniger mig op på 5. Gør du det? Ja, jeg gør. Jeg synes, det var pisse fedt. Wow, altså, jeg er lidt overrasket. Jamen, det var jeg også. Jeg sad og var sådan helt wow bagefter, da den var færdig. Ja. Og synes klart, at den er seværdig. Jeg kan ikke sagtens forstå, at den er blevet genindspillet 32 gange. Fordi det er altså bare et koncept her, som fungerer, i hvert fald i hænderne på dig. De er jo ikke ens, de her film. Altså, nej. Spillet er ens med telefonerne i alle film. Men selve sådan, psykologien og relationerne og sådan noget, kan variere fra film til film. Jamen, jeg er deroppe af, men jeg er på 4. Ja. 4 gode stjerner til den her. Det er overraskende godt selskab at sidde der, og det er måske ikke ren hygge, men alligevel hygge. Nej, der er faktisk overhovedet ikke noget hygge i den. Overhovedet. Altså, det er rent tørkrummende, og det er dramatisk, og det er sjovt, og det er alt muligt. Det eneste, det ikke er, det er hyggeligt, selvom det er det, de ligesom er samlet for at lave. De har en sjov samtale om, at man kan skabe hygge. Kan man skabe det sådan på kommando? Det er det her tydelige eksempel på, at det kan man ikke.